Mit navn er René, og jeg er 57 år per september 2025 og har kendt til VHS og lignende andre magnetbånd lige siden min barndom og har selv haft en del videoudstyr, specielt i 80'erne, først i 90'erne, også videokameraer af forskellige udgaver, både til VHS-C og mini-DV-bånd. Og jeg er, hvad man kan kalde en foto- og videoentusiast, og derfor vil jeg lige frem sætte en ære i at kunne hjælpe jer med at bevare jeres videoer, således at kommende generationer, inklusive jer selv, børn, børnebørn osv., har mulighed for at se optagelser, hvad enten de er fra 80'erne eller 90'erne eller først i 0'erne. Så jeg synes, det er en meget vigtig opgave at få gjort den slags ting, og derfor vil jeg meget gerne hjælpe med det. Og jeg har så sat mig ind i diverse ting omkring udstyr. Blandt andet bruger jeg noget, der hedder en TBC, som er en tidsbasekorrektion, således at når jeg afspiller videoer, så ikke de står og laver en masse mærkelige ting på skærmen, så det ligesom står og bølger på skærmen. Og det har jeg en video, som lige kommer til at se her. Og det er hovedsageligt der, hvor man kan se, at giraffen står i billedet og bølger, som viser forskellen mellem brug af TBC eller ikke brug af TBC. Jeg leverer ikke den højeste broadcast-kvalitet, til gengæld bruger jeg heller ikke en af de allerbilligste, man kan få til en 100 kr. på eBay eller lignende steder. Det var lidt kort om mig, og se nogle af mine andre videoer om, hvorfor I bør vælge mig til at digitalisere jeres videoer, samt nogle videoer, der handler lidt om, hvad det er, jeg gør, fra jeg får videoerne til de færdige resultater.